Jeg vil bevise, at den differentierede 1 over x er lige med minus 1 over x i anden. Og ved at bevise det her, så ved jeg, at 1 over x er lige med x i minus første. Og så tror jeg på potensdifferentiationen. Altså hvis f af x er lige med x i a'ne, så er en differentieret f af x a gange x i a minus første. Og allerførst så vil jeg bruge potensdifferentiationen og finde den differentierede x i minus første. Det vil sige, den differentierede x i minus første er lige med minus 1 gange med x i minus 1 minus 1. Og derved så vil jeg så få minus 1 gange x i minus 2. Og da jeg tror på, at 1 over x er lige med x i minus første, så vil den differentierede 1 over x være lige med minus 1 gange med x i minus 2. Dertil bruger jeg, at 2 i minus tredje er det samme som 1 over 2 i tredje. Og det er det samme, som står heroppe. Det vil sige, at x i minus første er det samme som 1 over x i første. Så det vil sige, at den differentierede 1 over x er lige med minus 1 over x i anden. Fordi jeg tager x i anden hernede under minus 1. Yes. Og så har jeg så bevist det. Yes. Jeg vil bevise, at funktionen f af x lige med 1 over x, at den har en differentiabel, som er minus 1 over x0 i anden. Og derved der vil jeg bruge differentialkvotienten og differentialkvotienten. Ved at bruge differenskvotienten, så bliver delta f over delta x lige med 1 over x minus 1 over x0 divideret med x minus x0. Herefter så ganger jeg denne brøk med x0 i tæller og nævner. Så kommer der til at stå x0, x gange x0. Og her der vil jeg så gange med x i både tæller og nævner. X gange x. Og da de to nævnere nu har den samme nævner, så kan jeg så lægge de her to sammen. Og det giver så x0 minus x over x0 x divideret x minus x0. Herefter så sætter jeg alt i tælleren i minusparentes, fordi derved så skifter x0 og minus x så fortegn. Så det bliver minus x0, minus x minus x0 divideret med x minus x0 gange med x0 gange med x. Herved så går x minus x0 ud med x minus x0 her. Så det kommer til at blive minus 1 over x0 gange x. Herved vil jeg så bruge differentialkvotienten, som siger, at hvis man skal finde en hældning i et givet punkt, så vil jeg lade x gå imod x0. Og hvis x her går imod x0, så vil den derved blive 1 minus 1 over x0 i anden. Og herved har jeg så fundet differentialkvotienten til funktionen
f af x er lige med 1 over x. Jeg har valgt at bevise, at ln til i x er lige med x. Og derved så tror jeg på potensdifferentiationen, der siger, at hvis f af x er lige med x i a'ene, så er den differentieret f af x lige med a gange x i a minus første. Jeg tror også på sammensat differentiation, at ved at jeg differentierer en sammensat funktion, så differentierer jeg først den ydre og lader den indre stå, og derfor differentierer jeg den indre og ganger den på. Herved bruger jeg potensdifferentiation til at finde den afledte funktion af ln til i x. Det er så lige med e gange x i e minus 1. Da e minus 1 giver 0, så vil det så sige, at den afledte funktion er 1 gange x i 0. Og x i 0 det giver 1, og 1 gange 1 det er 1. Så ln e til e i x, en afledt funktion, er lige med 1. Da ln til e i x er en sammensat funktion, så bruger jeg derved sammensat differentiation til at regne den afledte funktion af ln til e i x ud. Hvis den afledte funktion til ln til e i x bliver lige med 1, så er jeg dermed bevist, at funktionen ln til e i x er lige med x. Yes. Den afledte funktion ln til e i x er her, og der bruger jeg sammensat differentiation, som vil sige, at jeg differentierer den ydre, som er ln, og det er altså e i x, og så lader jeg den indre stå, som er e i x, og så differentierer jeg den indre og ganger den på. Det er så e i x. Her. Og jeg ved heroverfra, at e over e i x gange med den differentierede e i x giver 1. Derfor vil det sige, at ln til e i x også er lige med 1. Yes. Hermed så ved jeg, fordi at den afledte funktion til ln til e i x er lige med 1, så må den funktionen ln til e i x være lige med x.